Det her er seriøst verdens værste weekend. Vi kommer ikke til at møde HL. I det mindste har du en fed frisyr. En hundefrisyr. Jeg begynder i high school på mandag med en hundefrisyr. Jeg vil have, at mine bedste venner skulle have den bedste weekend, inden vi startede i high school om mandagen. De bedste minder kommer aldrig af det, som man planlægger. De bedste minder kommer af de planer, der går forfærdeligt galt. Du smadrede mit hjem. Mistede min hund. Du tog hele mit liv og satte ild til det. Hvordan skal vi overleve high school, når vi ikke engang kan overleve den her weekend? Jeg beklager, hvis du ikke synes, jeg er cool. Jeg sagde nogle ting, jeg ville ønske, jeg ikke havde sagt. Det er forbi. Intet er forbi, for vi bestemmer det forbi, for det er kun de hårdeste. Der udstår prøvelserne. Bare rolig, jeg har en plan. Jeg hader, når du siger det. Det hele forandrede sig, hvis bare i high school. Kan du godt lide hende? Nej. Nogle gange må man bare være modig og flyve forrest. Nu kan det ikke blive meget værre. I aften vil han springe ud fra 12 etager. Argo, vend dig om at gå din vej. For mange andre ville den her situation være uoverstigelig. Men for os. Men for Crash Crew. Det er intet. Vel? Du sagde, at det her skulle blive den sjoveste weekend i verden. Bedste weekend i verden. Bedste! Hvorfor?